Halløj gutter, jeg hedder Karl Johan, og velkommen til en ny episode af vores podcast, den geografiske podcast med Karl Johan. I dag har vi en meget speciel gæst med i studiet. Vi har den eneste og selveste Lars Bundekilde. Ja, goddag, Karl Johan. Hvordan har du det? Jamen du ved, jeg har det rigtig flot. Tak fordi du spørger. Nå man, skal vi komme i gang? Ja, det synes jeg lyder fortræffeligt. Godt. Hvordan så det overordnede billede ud efter 1. verdenskrig, og hvad skete der med hvilket land? Altså, Versailles-traktaten tvang Tyskland til at overgive territorium til Belgien, Tjekkoslovakiet og Polen. Så Østrig-Ungarn det blev opløst og lavet til Tjekkoslovakiet. Ungarn og Østrig blev til to forskellige lande. Og Jugoslavien blev etableret fra dele af lande, som f.eks. Kroatien, Montenegro, Serbien, Slovenien, Bosnien og Herzegovina og Makedonien. Og dele af Østrig-Ungarn blev også givet til Rumænien, Polen og Italien. Estland, Letland og Litauen blev også dannet efter 1. verdenskrig fra Østrig-Ungarn og Rusland. Hvordan påvirkede krigens landets økonomi, altså for eksempel penge og ressourcer? Altså, du ser, efter krigen var økonomien i mange lande i Europa i problemer. Prisen på for eksempel mad og brændstof blev meget højere. Mange mennesker kunne ikke finde job, og det tog flere penge at købe de samme ting, end de gjorde før krigen. Så du kan se, det var meget kaotisk dengang. Altså, Det var basically en inflation. Ja, præcis. Ens penge, de kunne ikke købe så meget, som de engang kunne. Hvad betød de nye grænser for de lande, der blev skabt på grund af 1. verdenskrig, som for eksempel Polen? De nye grænser efter 1. verdenskrig gav mange nationer deres længe ønskede selvstændighed, men de skabte også ustabilitet, politiske konflikter og grænseproblemer. Som for eksempel Polens konflikter med Sovjetunionen og Tyskland. Polen genvandt så til gengæld deres selvstændighed, men måtte kæmpe en krig mod Sovjetunionen fra 1919 til 1921 for at sikre sine østlige grænser. Hvad skete der med befolkningen, da det lige pludselig var et nyt land, fordi grænsen blev rykket? For mange mennesker betød grænsætninger, at de skulle tilpasse sig til nye love, sprog og regeringer, som f.eks. Tyskland, Polen efter Versailles-traktaten blev del af Østpreussen overført til Polen, som f.eks. tyskere, der boede i disse områder, skulle pludselig leve under polsk lov og lære polsk, hvilket ofte førte til kulturelle spændinger. Hvordan påvirkede de grænseændringer, der skete på grund af 1. verdenskrig, starten af 2. verdenskrig? De nye grænser, der blev lavet efter 1. verdenskrig, førte til en række problemer, der direkte bidrog til 2. verdenskrig, som for eksempel bitterhed over tabte territorier fik landet til gerne at være hævn. Etniske konflikter og mindretalsproblemer destabiliserede de nye lande. Aggressive stater som Tyskland og Sovjetunionen dengang brugte disse problemer som undskyldninger for ekspansion. Verdenspolitikken blev dybt påvirket af de uløste konflikter fra 1. verdenskrig, hvilket skabte ustabilitet, som førte til 2. verdenskrigs udbrud. Så hvad kan vi konstatere fra alt dette? Altså, alt i alt, så de geografiske konsekvenser af 1. verdenskrig havde en enorm påvirkning på Europa. Nye grænser gav mange nationer selvstændighed, men førte også til ustabilitet og konflikter, som skabte vejen for 2. verdenskrig. Europas udvikling blev præget af økonomiske kriser, kulturelle spændinger og politiske omvæltninger, som fortsatte langt ind i det 20. århundrede. Så det var alt for den geografiske podcast i dag. Se videre i morgen, hvor det kommer en udsendelse om, hvad den mest optimale bagetemperatur for en aftens surdejsbrød er. Jeg er Karl Johan, og vi ses i morgen. Hej hej.